Hej alle sammen, og velkommen til Kabelindustriblokken, hashtag 4. Og i dag der skal vi så smage nogle, hvad hedder de, medaljekager. De ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om I kan fornemme dem. Sådan de ser ud. Det er bare det, vi vil. Og det kan og så vil vi tage dem med nogle små hapser med denne ske. Man skal lige have noget med mangoen med. Ja, så har vi jo så kagen ude på skærene, og så vil vi ellers bare bedømme den. Den smager også sgu ikke så godt. Altså, det er fordi kiksen, den smager sådan lidt af... Ej, den er altså okay. ...af en julekiks. Den er bedre end sidste gang. Nej. En kartoffelkage. Jeg er ikke enig. Jeg er ikke enig. Det der, det er... Ej, det gider jeg ikke. Er det ikke en af dine yndlingskager? Ej. Ikke i dag. Ej, den er sgu ikke så heldig. Ej, det må vi ærligt erkende. Den er sgu ikke så heldig, nej. Og sådan... Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Det der, det er sådan mango, siger Julie. Det er det, der. Og så er der noget flødeskum her på toppen. Og så er der sådan noget glasur og noget chokoladecreme. Og så her indeni, der... Ej, og så er der sådan noget creme indeni og en masse og flødeskum. Og hindbær... Og som vi også sagde sidste gang, så er vi jo altså ærligt talt ikke så vilde med flødeskum. Så... Ej, for så det er så, vi vidste ikke lige, hvad den her kage den indeholdt, før vi sådan gik med til det. Så derfor, så har vi også taget en anden kage med i dag. Vi har nemlig taget træstammer med. Ja. Fordi altså, ja, det tænkte vi. Så dem vil vi bare begynde at spise nu. Ej, for helvede. Så kan det være, at de smager lidt bedre. Ja, det må jeg sige. Det er meget mere mig, det her. Ja. Jeg tror mærke, at ikke sådan har den samme smag, så... Kan du ikke lide dem? De smager egentlig fucking meget marcipan. Jeg synes, de smager fucking godt. Det er jo marcipan, der er på. Prøv at se sådan en tyk lag marcipan, der. Det er ikke marcipan. Altså, tyk marcipan. Det her, det er marcipan. Ja! Det var sgu da også et tyk lag. Prøv at se. Men jeg er ikke meget bedre... Wow, jeg spillede. Jeg kan meget bedre lide den her kage. Jeg synes, den smager 10 gange bedre. Ej, der er altså ikke... Altså, de smager ikke specielt godt nogen af dem. Jeg synes, den smager sådan lidt tykt i det. Sådan lidt for meget. Har du lige din kage til side? Ja. Skal du ikke have resten? Ja. Så er der noget galt med den altså, kage. I dag der var vi jo ikke særlig heldige med kagerne, eller hvad vi siger. De faldt ikke lige i vores smag. Men det, der skal vi prøve sådan grænser af. Det skal der. Og når, især når man ikke har smagt sådan en medaljekager, så, så skal vi jo man skal prøve det helt, fordi ja. Altså ved vi jo ikke, hvilken kage nej. Vi kan anbefale bedst til jer. Men det her, det var ikke vores favoritter. Nej. Det var det ikke, nej. Nej, men altså, igen, til dig, der elsker flødeskum, så kan det der godt være en ja, rette kage for dig. Og så med jordbær også. Og til dem, der elsker... Hvad er det? Marcipan og sådan snøfler. Lidt... Trøfler. Ja. Så er den der, det er så helt... Men den der for meget, den der... Studenterbrød, de er lidt bedre. Jeg synes, studenterbrød, de er lige kasse. Jeg synes, det er klasse, det her. Ja. Men altså, ellers så... Er det den yngelskab? Ja. Det var så det, vi havde for i dag. Det var ikke ligefrem en succesoplevelse, men den var der da. Så vi vil gerne sige tak, fordi I så med. Og ikke blive hængende på bloggen. Jeg tror, det her det er vores anden sidste bloggenlæg. Ja. Sidste video, fordi at så skal vi ligesom videre i vores liv. Men ellers så må I have det rigtig godt derude. Ja, vi spiser kager, der smager.